Velkommen til resterne af mig og Frederiks fyrværkeri 11-12. Det er resterne fra sidste år, altså 11-12. Vi starter ud med, at vi har 2 faldskærmsraketter, Nightstar, og der er 4,2 gram krudt i. Så har vi et romulys fra Nightstar også. Det er et med sortiment, hvor der er 5,5 gram i. Har vi Kraken Balls. Dem har vi nogle stykker. Så har vi røgkugler, og så har vi dem her. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg tror, det er jordsole. Nej. Vildbasser. Vi har vildbasser, og så har vi et kæmpe heksehyl på 3 gram. Og så har vi til Hansen på 0,7. Og så har vi nogle på 1 gram. Så har vi jordsole. Nej, snortop hedder det. Og der er... Det kan jeg ikke lige vide. Der ved jeg ikke, hvor mange gram der er i. Så 3 gram i, så har vi en knaldkæde. 5 gram. Jeg tror, vi er 5 gram i. Så har vi en halsbrand. Jeg er lidt usikker på, om det er en fontæne, eller det er... Det er en fontæne. Så har vi nogle jumping jacks. Vi har nogle jordsole, og så har vi en masse beskyttelsesbriller. 14,8 gram. 14,8 gram. Og jumping jacks, der er 3 gram i. Og jordsolen, det kan vi ikke starte på. Kraken Ball, det står det heller ikke på. Vi kan lige prøve at se, om der er noget på vildbasserne. Nope. Nå, jeg tror det er alt for den.